Jump out that plane, you cocoon! Mit første Warzone game i en, altså i en evighed. Vi skal bare jo helt ud til kanten af kortet. Hvorfor er det, jeg blev skudt i røven allerede? Jeg er jo fandme engang spawnet. Jesus Christ, man. Please have nogle våben. Jamen, det er klart. Der er jo vist ikke noget derinde. Så jeg kan bare slide og slide, og så lige slide lidt mere, og så bare dø. Altså, hvorfor er det, jeg blev tracked? Hvad fanden skal... Oh, great. Så nu skal de bare komme og plukke mit ansigt af. Ja, tak. Helt plated up som en tank. Se nu her. Ja, tak. Den er... Ej, den er lidt lækker, den der, faktisk. Det skal jeg lige bede om. Woo! Så ham der hunter mig. Det er som om, han kommer tættere og tættere på. Altså, den bliver mere og mere rød. Er han så sådan lige om hjørnet, eller hvad? The enemy lost track of you. You're safe. What the balls? What the balls? What? What in the world? Mit første kill i Call of Duty Modern Warfare. Cold War, Warzone, Black Ops. Hvad fanden det end hedder. Er man i en evighed? Jeg spillede dengang det kom ud nærmest, og så ikke rørt til siden. What the? Okay, det er ikke godt. Okay, det er ikke godt. Der er en mere. There is another one. Right. Vi kæmper bare samme sted. Jeg mener det. Han løber rundt oven på mig. Altså... Enemy UAV overhead. Han bedækker mig nærmest. Han har UAV på. Han skyder på døren. What in the world is this? What? Han er sat ild til mig. What? Hvad fanden var det? Han er sat ild til mig. Der er bogstaveligt talt ild til mig. Der er ild i mig. Vi har dem og det hele. Alright, vi prøver et andet sted den gang. Og det her, det der med alle de der små sådan garager eller sådan noget, er det ikke det? Der er sygt meget loot, og plejer også at være ret mange fjender. Det synes jeg i hvert fald, jeg kan huske svagt. Åh gud, jeg troede lige, den ikke udløste faldskærmen, og jeg bare var en af dem der bare sådan død, en fatal død. Skrækkelig død. Mand glemmer at udløse faldskærm, dør. Men fik måske udløsning i luften, og måske var det faktisk derfor, at han ikke udløste faldskærmen. Ja tak. Vi skal lige se, jeg kan høre nogle skud. Enemy UAV. Hvordan kan de allerede have en UAV, mand? Vi er lige start. Jeg er lige spawnet. Altså, Jesus. Det er sgu da sådan en bounty. Okay, og lad mig get bountyen. Han stod og kiggede mig lige op i røvhullet, mens jeg tog den. Jamen fedt. Hvad fanden er... Okay, ja, super. Heldigvis, så er jeg undefeated in the gulags. Hvad fanden er det en shotgun? Helt forholde mig til. Hvad er det her? Er det en shotgun? Er det en automatisk ting? Hvad i alverden er det? Hvad er det for våben? Jeg tror faktisk, der er en sådan lige hernede. Eller var det en måge? Hvordan kan jeg blive tracket? Jeg er ikke landet endnu. Okay, der løber en lige der. Altså, guys, hold. Okay. Glem hvad jeg sagde. Han løber der faktisk ikke længere. Han er faktisk afgået ved døden. Og det er lidt noget lort, men sådan er det nogle gange. Så løber man bare ikke længere. Nu vil jeg bare gerne ned, tak. Ned nu. Og så skal der bare være et våben. Instantly. Ja! Yeah! Ind. Gud. Det var en kontrakt. Jeg tror, jeg har lige gjort det svært for mig selv. Okay, vi plater op her. Ja. Yeah. Vi har en gun. Vi har nogle penge. Vi har alt det, vi ikke har brug for. Oj! Kan jeg høre nogen? Jeg tror, jeg kan høre nogen. Det er lige meget. Kom bare. Okay, vi bliver hunted. Og det var ikke ham, der døde, går jeg ud fra, for så blev vi vel ikke hunted længere, så ville vi overlevet den. Men der er nogle bad boys, der er nogle bogeys. Vi så selv, han blev skudt for øjnene af os. Det var sådan helt traumatisk. Jesus Christ, man. Og hvad gør vi? Der ligger en der. Bogstaveligt talt lige der, er et lig. Wow. Det er noget dangerous business, vi har gang i her. Men jeg er ligeglad. Det er som om, jeg er ligeglad. Jeg tager chancen, vi løber ud. Jeg tager noget high ground her. Vi går ud af døren. What's up? Er der et problem? Fordi at... Så må jeg lige snakke med noget andet om det. Hvad fanden er det her? Hvad er... What even... Hvad er de her våben? Altså, jeg er forvirret i den første gulag. Jeg kan slet ikke... Altså, forklare, hvor meget forvirring der er i den her gulag. Men jeg ved, hvad en granat gør. Den slår hårdt. Ej, den røg ikke over på den anden side. Seriøst. Overtime. Er du der? Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, okay. Alt det røg fra de der folk, der dropper. Jeg tror, der er sådan... Sag. Jeg er ikke landet endnu. Vil I give mig en chance? Stop det der trackeri, mand. Jeg er ikke landet. Jesus, mand. Det er utroligt. Jeg tror bare lige, at jeg dropper ned i det her lokum her.
Der er et lokum lige her. Ned i hullet. Ned i lokum. Please, det der våben ned i lokum. Okay. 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 Jeg vil ikke tracke længere. Er han død, ham der tracker mig, eller hvad? Kæft en kogekone. Kæft en kogekone. Han nåede jo ikke engang i gang. Han er allerede død, mand. Hvem dør så tidligt i et skydespil? Nå, det gør de dårligste. Det er rigtigt, og det har jeg lige glemt, min mand. Jeg kan høre en masse lækkerier. Hvor er der lækkerier? Jeg kan høre dem. Og vi må nok lige play it up som en tank. Tag den der. Lækre ting der. Og tag den her. Yeah, boy! Alright, nu skal vi til at passe på. Nu kommer det vigtige øjeblik. Der er andre bogies. Vi ved, der er andre bad boys herinde. Bevar overblikket, Johnny. Der er en bil derovre. Right there, der er en bil. Og der er faktisk også en, der løber rundt derovre. Gokker den af. Vi skal over blande os. Vi skal over blande os. Det er det, vi kan. Vi er ligeglade. Vi skal over blande os. Hvad laver I? Vent på mig. Vi kan have en trekant. En slags sandwich. Jeg kommer. Ikke på den måde, men jeg kommer over til jer. Så kan vi se, om jeg kommer bagefter. Lad os se her. Yep. Wait. Don't shoot each other too much. I also want some of the shooting. Okay. Lad os se, om de allerede har udraderet hinanden, eller... Okay, i Apex havde jeg klaret den der. I Apex havde jeg klaret det hop der. Jeg kan godt se, man er ikke lige så atletisk i det her spil. Okay, vi danner også lige et overblik. Hurtigt overblik. Der er ingen. Der er absolut ingen over. Så tager vi shotgunen frem. Gilded Rose hedder den. Og det betyder, at hvis man skyder den ned i et blomsterbed, det bliver noget værre svineri. Det er derfor, den hedder det. Alright. Good stuff. Der, han er tagget. Han er ramt, og han er skræmt. Okay, hvem fanden var der en, der plukkede efter mig herover nu? Kan der et eller andet, der plukkede efter mig? Men jeg ramte en, og det må tælle for noget. Der må være nogle statistikker et sted, som ligesom... Og jeg fik weapon rank kæmpe jo, fordi jeg ramte ham ekstremt meget. Folk er i chok over det aim der. Lækkert. Guys. Går jeg efter den her, eller hvad ved jeg? Går jeg efter den her? Kan jeg overhovedet dræbe ham på så lang afstand? Damn, han er low. Han er bare low, ham der. Skal vi gå efter ham, eller hvad? Det er så bare, vi gør. Det er så bare, vi går efter ham. Det kan jeg lige så sige. Vi finisher ham med shotgun. Just because we can. Hvad fanden? Hvor kan han løbe ind i? Han løber ind og gemme sig. Eller hvad? Hvor fanden bliver han af? What? Der ligger en død lige der, men... Var det ham? Hvor fanden er det, var? Gas is inbound. Marking new safe zone. Bruh. I'm coming, boy. I'm coming. What? A shotgun skud to the face after I tag. Okay, han er fuld skjold. Han plated up, eller hvad? Okay, det var pinligt. Prøv lige vent. Hvad er det, de sagde i TV'et her? Hvad er det, der er på TV'et? Nå, det er bare Johnny Gades nye gaming-musemåtte, som er kommet til salg. Sammen med 3D-lampen, HD's og alt muligt andet merch, tjek johnnygade.dk. Hold da op, den er godt nok... Nå, okay, gud, spawn mig så tæt på, mand! Easy, jeg var ikke... Altså, jeg er ikke bekymret eller noget, altså, men jeg blev lidt overrasket, altså. Men ikke bekymret. Og vi skal lige ind, tak. Vi skal ind. Vi skal den her vej, tak. Hvad med, at vi touchdowner ved The Hospital? Det tænker jeg, det kan jeg godt bruge. Jeg er lidt slidt. Let's go. Se om vi kan finde nogle frække sygeplejersker. Okay, lad os... Ja, jamen, vi går ind her. Der har været nogen overalt her. Jamen, det er fantastisk. Det er fabulous. Men hvad nu hvis vi finder en eller anden lille forladt bygning, som der også har været nogen i, men de har ikke taget alle våbne. Okay. We good. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping in. Men vi er okay, vi har våben. Vi har plates. It's all good. Det er mange gange. Er det to? Kør der to rundt? What? Okay, mate. Hvad fanden? What? Der stod... Hvorfor kan jeg ikke ramme noget? Der stod en på toget. Han var på selv. Hoppede han af toget?
Guys? Hallo? Jeg er ikke helt sikker på, hvad der skete, men vi havde en på toget. Lige så var han ikke på toget. Så lavede han noget parkour af toget. Jeg er en lille smule forvirret. Vi mødes lige tjekke situationen ud. Bare lige se, om der er nogle bogies over. Altså, hvad for... Der er nogle kugler, der flyver om øerne, man kan høre. Så det kan umuligt være godt. Så jeg tror lige, jeg løber. Okay, der er en strøn deroppe. Simpelthen med et spejl. Op. Okay, han står med et spejl og prøver at se, om han kan ramme solen stråler. Og så skyde mig i øjnene af mig, så jeg kan se noget. Og det er rigtig irriterende. Så vi... ind igennem vinduet. Hurtigt indud. Ligesom et vindbrud. Et vindbrud? Et indbrud? Let's go. Vi skal bare videre. Overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Er jeg klar til det? Overhead not. Overhovedet nok ikke. Er jeg klar til det? Det er lidt noget pisse. Så de kan bare track mig, de ved, hvor jeg er. Med mindre jeg går i et med busken. Hvis jeg går i et med busken... They cannot see me. They cannot see me. I am invincible. Kan I se det? Kan I se? De har ingen chance for at se mig. Jeg går i et med den. I et. Top 23 situation. Jeg kan høre steps. En top 23 situation. Vi har steps. We got steps, boys. Jeg skulle måske have skudt lidt før, men no biggie, no biggie, no biggie. Men han kunne som sagt ikke se mig. På grund af, at vi gik i et med planten. Nu står han så bare og sigter på os, hvilket er lidt ærgerligt, men vi er nødt til at gøre et eller andet. Vi er nødt til at forsøge den. Okay. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke var terrified lige nu, men og han er simpelthen løbet ud igen. Wow, okay, han er scared. Makes sense. Altså, slap nu af, der bliver kaldt nogle killstreaks ind her. Altså, der er fly, helikopter, UFO'er, UAV's, der bliver kaldt alt ind, der kan kaldes ind. Det er jo for sindssygt. Okay, top 21 situation. Vi har en boy med en UAV i nærheden. Det er ikke godt. Man ved, han har UAV'en på os. Han kan faktisk præcis se, hvor vi sidder og gokker den af. Det er lidt problematisk for os. This is not good. Der er steps. Guys, der er steps. Jeg bliver nødt til at spille taktisk. Lad dem komme til dig. Lad dem komme til dig. Eller vi skal egentlig også til at... Vi er jo egentlig inde i cirklen. Eller gassen lige om lidt. Så vi kan ikke helt lade dem komme til mig. Vi bliver faktisk også nødt til snart at løbe. Er det ikke noget med, den er pisse hurtigt nu? Den der gassky ting. Jeg er i hvert fald den, der er stukket af. Jeg slider, jeg løber, jeg crawlsvømmer, jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan. Vi er i en top 16 situation. Vi er blandt de allerbedste, der er her. Very exciting. Kan vi høre andre steps? Nogle bagfra. Orienterer os videre. Alright. Very action-packed gameplay. Vi orienterer os hele tiden. Skulle der være nogen bagved? Skulle der være nogen forfra? Skulle der være nogen, der kunne finde på at screw me sideways? I don't know. Men jeg er forberedt på, at der kunne være det. Er der en, der skyder bagfra? Skyder han på os, eller... Wow, jeg tror faktisk, han gjorde. Han stod lige langs de hus, der vi stod langs. Jeg er faktisk lidt bange for, at han skyder efter os. Okay, der bliver skudt voldsomt bagved os. Jeg kan se det på radaren. Men hvis ikke han skyder efter mig, hvem helvede skyder han så efter? Er vi flere her? Der er en bogstaveligt talt lige derhen. Jeg slider hen i sikkerhed. Jeg går på toilettet. Jeg skal skide, fordi jeg er så nervøs, mand. I need to shit badly. Because of the nervositet, I got the tin shit. Eller tønskid, eller hvad man... Kæft, man, jeg er nervøs. Han er lige herude. Lige her. What up? No, I am not using the toilet. I am really not. I am not even shitting. But I am shitting on your face. Do you like my poo-poo? Do you like the taste? Loadout drop headed your way. Do you like how I have the double kills now and I'm probably going to win this game if the 13 other players disconnect? Do you like? Hvorfor de har alle de UAV's der, mand? Nu kommer han lige hen mod mig. Hvorfor er det, de altid har UAV's? Jeg kan høre ham. Gas is inbound. Okay, slap af. Det kommer hurtigt nu. Ej, det kommer jo sådan helt latterligt hurtigt nu. Jeg har ingen gasmask. Jeg er screwed, hvis den kommer hen og sluger mit røvhul. Altså, jeg kan ingenting gøre.
Nu kommer der også choppers og det ene og det andet. Jamen, det er fandme fedt, mand. Lige sige, der er nogle bygninger eller et eller andet, jeg kan gå ombord i. Jamen, det her, det er noget rigtig lort. Noget rigtig lort, det her, mand. Hvad er det her for space? Hvad er det for spot, jeg er ude i alting? 12 tilbage. Jeg kan høre, hvordan jord bevæger sig, hvordan folk stepper. Hister her skyder ude i horisonten. Det er spooky. Men jeg har også lidt boner på. Jeg har boner på, fordi at det er lidt liderligt, så langt jeg er kommet her. Top 11. Jeg kan mærke, det går galt lige om lidt. Jeg dør lige om lidt. Men så skal man ikke tænke. Man skal tænke, jeg vinder lige om lidt. Ej nej, musikken der eskalerer. Det kan ikke være godt. Please, jeg er indenfor. Jeg er indenfor, ikke også? I am. Jeg er indenfor. Hvad fanden i helvede? Nu er der folk, der skyder herop. Skyder de på mig? Skal der også herop? Hvad fanden sker der derop? Granater, eller hvad sker der? Nej, jeg kan ikke det her. Der er 8 tilbage, men der er også 8 sekunder til, at cirklen den begynder at bevæge på sig. Vi bliver nødt til det. Vi bliver nødt til at tage det lange ben foran. Der er fandme et godt stykke derhen. Der bliver skudt lige der. Lige der. Der er også en derop. Han har overblikket. Jeg har ikke en skid. Jeg er færdig. No, not like this. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.